Jeg har fået nøglerne til den her Porsche 911 Carrera S, og det tænkte jeg, at I ser også skulle have glæde af. Og her er nøglen. Og jeg tænker, at vi kunne lige starte med at høre motoren, hvorefter jeg vil give jer en lille gennemgang af den her 911 Carrera S. Og nøglen i 911, den går jo til venstre på rattet. Den her bil, den har sportsudstødning til 50.000 kr. Meget for en sportsudstyr, men det lyder altså også rigtig godt. Motoren i en helt ny 911, det er den. Man kan faktisk ikke se særlig meget. Det, der er nyt ved den her, det er, at motoren nu er en 3 liters i den her Carrera S. En 3 liters med turbo. Og det kan man også se nede på de her. Det er der, hvor meget af varmen kommer ud fra turboerne. Og dem fandtes, de fandtes også på den gamle 911 turbo. Lad os lige komme op foran til. Det er det. Det er ikke vildt meget, men jeg ved, at man kan stoppe det rimelig godt til, så du kan altså få plads til rigtig meget. Og så er der jo også faktisk lidt plads herinde bag sæderne. Fordi der er jo bagsæder i en 911. Du kan altså køre rundt med dine børn. Og du kan også i stedet vælge at vippe dem ned og så bare bruge pladsen på bagage. Og nu tænker jeg bare, at vi lige skal tage en lille tur med den her Porsche 911 Carrera S. Så er det lige på med selen. Og så er jeg altså klar til at vise jer nogle af de fede detaljer med den her Porsche 911. Testbilen, den har PDK. Det er jo dobbeltkoblingsgearkasse. Og der er nogen, der stadigvæk svæver til manuelle gearkasser i Porsche. Men jeg vil sige, så god som PDK-gearkassen er blevet, så er der altså ikke rigtig nogen grund til at købe en Porsche 911 med en manuel gearkasse mere. Og det ved Porsche jo også godt, for de har jo udstyret deres GT3 RS med PDK, og den kan du udelukkende få med PDK, ligesom med GT3'eren. En ting, der er ret fedt ved den her bil, det er rattet. Det her rat, det stammer jo faktisk fra den her hyperbil Porsche 918 Spyder. Og med det har den fået den her lille knap. Altså på Ferrari har man jo sådan en lille Mantino-knap, hvor man kan indstille, om man kører i sne, eller på bane, eller på landevej og alt muligt. Og det er sådan set grundlæggende det samme system i Porsche'en, hvor du så bare har et normal mode, et sport mode, sport plus, og så har du sådan en individual, du selv kan indstille, som du vil. Og så har den også en lille ekstra detalje, for hvis du trykker på den her knap, så sker der noget. Så går bilen over i noget, der hedder Sport Response, som er sådan en slags overboost-funktion. Og det virker i 20 sekunder. Det er lidt ligesom Curse i Formel 1, hvor du lige har lidt ekstra overboost til, når du skal overhale din konkurrent. Og det her, det kan du så bare bruge til at overhale folk ude på motorvejen. Af andre detaljer, så er der jo de her knapper hernede. Den her, det er den vigtigste, det er udstødningsknappen, og du har altid lyst til at have meget lyd for din 911, så den er altid slået til. Så er der spoilerknappen. Spoileren går automatisk op, så den behøver du faktisk ikke at bruge, medmindre du gerne vil køre med spoileren. Så er der undervognen. Den kan du sætte i en sportslig afstemning eller en mere komfortabel. Og den komfortable er virkelig komfortabel. Det her er altså en bil, du kan bruge hver dag. En anden ny detalje, det er navigationssystemet, der ligesom er blevet rammeløst. Og det er altså noget, jeg synes ser rigtig, rigtig fedt ud. Samtidig så er softwaren blevet opdateret med nye detaljer og nye features, og det fungerer helt vildt godt. Og der er faktisk mange andre bilmærker, der kunne lære lidt af Porsche med det her system. Det her, det er jo en Porsche 911, det er jo en sportsvogn, du kan bruge hver dag. Og derfor er der også sådan noget som cruise control, og du kan tage telefonen her på rattet. Det er jo noget, man... nu fik det vildt at lige skrue op for rattet. Det er jo ikke lige noget, man normalt finder i en Ferrari, men det gør man altså i en Porsche. Og så er der jo lige en sidste ting. Der er jo også en launch control. Hvis du sætter den her i Sport Plus, holder bremsen nede. Det er launch control på en rigtig vinterdag i Danmark.